føler mig sgu lidt overvåget. Altså hvis jeg for eksempel går ind og skriver en mail, ikke? Mm-hmm. Så hvis jeg for eksempel skriver, at jeg vil blive skilt, så kommer der reklamer op for terapi og Viagra. Hvad foregår der? Det er jo ikke overvågning, det er jo markedsføring. Du får nogle ting sendt til dig, som passer lige præcis til dig, fordi de ved, hvem du er. Men det vil sige, at erhvervslivet overvåger mig gennem internettet? Det kan du roligt sige, ja. Det vil sige, når jeg er på internettet, så er jeg i virkeligheden med til at udfylde et stort spørgeskema om, hvem jeg er, så de kan ramme mig mere og mere præcist med reklame. Det er muligvis internettets egentlige funktion, ja. Hvis vi får noget gratis, så er det fordi, at de vil have noget til gengæld. Og det, de vil have, det her, det er muligheden for det, der hedder datamine i dig. Og det vil sige, at de får, hvad du køber, og hvad du foretager dig, og hvad du skriver om af forskellige emner. Google ved, hvem jeg snakker med. De har sandsynligvis min kontodata, fordi jeg har købt nogle ting. De har faktisk et meget præcist billede, hvem jeg er. Grunden til, at man bør være paranoid, det er jo hele backbonet i nettet, som sådan ligger hos det amerikanske militær. Og hvis man vil ind til nogle folk, så kan man det. Og det er det, man kalder Echelon? Echelon er den, der virkelig starter den store paranoide, våde drøm om, at vi alle sammen er overvåget hele tiden, 24 timer i døgnet. Og den var en lang periode, hvor den rubriceret som netop paranoia og ligegyldighed. Så blev den pludselig for 3-4 år siden, blev alle enige om, at det var sgu nok sådan, det forholdt sig. Det går ud på, det var at overvåge primært e-mail. Hvad skriver folk om frem og tilbage, og hvad surfer de på? Ligesom Google. Der har været den her sag med den her pige, jeg mener hun var fra Maribo, Danmark, som importerede nogle pakistanske tørklæder og betalte nogle penge dernede på forhånd. Og de penge, de blev konfiskeret af CIA på vej derned. De nåede aldrig frem. Det vil sige, de kigger på dem, før de ankommer. Ja. Det er meget glæder. De konstaterede bare, at dem skulle de ikke have. Så de tog dem. Altså nu er jeg jo rimelig paranoid i øjeblikket, og det jeg har hørt, efter jeg har undersøgt noget med f.eks. telespecialister, det er ikke alene, fordi vi har den her rum, og så kan man jo se, hvor vi er på en GPS inden for 5 meter. Plus, at man kan åbne den her og rumaflytte. Ja. Det vil sige, at hvis jeg, fordi jeg vil lave noget om overvågning, bliver overvåget nu, så kan det, vi siger nu, blive lavet om til et Word-dokument og skrevet ud, analyseret, og hvis det er spændende nok, så kommer det op på toppen af, hvem der end måtte lytte med, om det er erhvervslivet eller efterretningstjenesten, regeringen, hvem det kunne være. Hvis man vender lidt rundt, så kan man sige, at der faktisk nogle fordele ved at blive aflyttet. Fordi vi sidder jo her og foretager os ikke noget som helst ulovligt. Altså, når vi er måske kritiske i forhold til Vi har ovenikøbet også et alibi, hvor vi er henne, fordi vi kan trackes inden for 5 meter, så vi kan sige fuldstændig præcis, vi er her. Og man kan bagefter slå tilbage i vores samtale og sige, at disse mennesker har ikke, tydeligvis ikke planlagt et eller andet bombeanslag, mens de sad i det her rum. En af den her tids største kendte terrorister, Osama bin Laden, førte sin sidste telefonsamtale, hvor han tog en satellittelefon og ringede til en eller anden hjemme i Saudi-Arabien, mens han selv befandt sig i en eller anden ørken nede i Nordafrika. Sekunder efter han havde lagt røret, så blev der sendt et krydsermissil i røven på ham, som han så stak af fra, det lykkedes, at han blev ramt. Men det er den sidste telefonsamtale, han har ført, fordi han godt ved, at lige præcis hans telefon var i den grad, var der nogen, der havde fingeren på. Og det, han så gik over til bagefter, det var, når han skulle have kommunikation rundt, så var det i den periode disketter med kurér. Det vil sige, at jo mere high-tech overvågning bliver, jo mere low-tech bliver den måde, som seriøse kriminelle har tænkt sig at flytte rundt med ting. Så vi ender med brevduer og flaskepost og sådan noget. Tak, hvad okay. Og nu ved de ikke, hvor det her webcam gør på den her computer, ikke? Det kan man vel også åbne, ikke? Det står vi lige her. Jeg er bekymret for udviklingen, fordi at der er nogle værktøjer, der er åbne for nu, som der ikke er nogen form for retslig kontrol med. Og man har indført nogle love omkring overvågning, som vi alle sammen i dag siger, at det er også en meget god idé, fordi vi har bandekrig og terrorisme. Men efter min mening burde man tage de her love og så give dem en eller anden form for slutdato, hvor vi skal diskutere dem igen. Fordi det kunne jo være, at tingene ændrer sig. Så det vil godt være, at vi ikke skulle have den her type indtrængning i almindelige borgers liv. Ja, fordi jeg tænker også nogle gange, hvad er myndighederne så bange for? Altså, vi har jo reelt ikke haft noget terror i Danmark. Nej. Altså, det virker jo, den angst, det er jo ikke borgernes angst. Det er jo faktisk myndighedernes angst for borgerne. Ja, det kunne man godt sige. Og det undrer mig lidt, fordi er vi så skide farlige? Altså, der er nogen, der smider lidt i skattergård for rødt og har en klampage i lommen, men udover det, så er 99,9% af den danske befolkning jo nogle fredelige, frihedselskende individer. De er mere bange, end godt er. Hvorfor sælger angst? Hvorfor bliver man ved med at gentage alt det angst i medierne? Fordi at det er en følelse, som piger på samme måde som sex. Der er ikke noget, der får folk til at føle sig så godt tilpas, som hvis de kan kontrollere hinanden. Og det har man åbnet op for i vid udstrækning i de sidste mange år.
Jeg kan bare huske en gang, vi snakkede om overvågningssamfund der i 70'erne, og det var sådan noget Big Brother 1984, så oh nej. Og så lige pludselig satte vi faktisk 20-30 år senere en del selv af vores frivillige overvågningssamfund, hvor vi udstiller vores privatliv, og at vi prøver ligesom at bobbe os op, som om vi er til casting på et reality show på internettet gennem Facebook og MySpace og hvad det hedder. Og vi simpelthen hele tiden er online og fortæller, hvor vi er med Twitter og med vores telefoner, som lige med øjeblik også registrerer vores position, så vores venner kan se, hvor vi er. Og det vil sige, at vi faktisk har bygget den der celle, en Opticon-celle, hvor alle fanger overvåger hinanden, og vi faktisk selv er blevet fanger i vores egen narcissistiske mediegøjl. Ikke? Og det er jo egentlig en vild attitydeskift, der er fra, at man var enormt bange for en central myndighed, der skulle bestemme det hele, til vi faktisk selv er blevet fangevogter. Men det vil sige, at overvågning og narcissisme, som et eller andet sted er meget i tidsånden, er jo ligesom to sider af det samme. De rammer hinanden lige i øjeblikket.